to the upper aisle seat. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Quisling, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag, der kigger vi nærmere på Benjamin Nielsens nye musikvideo, Mor Streng. Resten, jeg hader de der nøgler, man skal trykke for at åbne ting. Sidste gang, jeg brugte sådan en, ikke? Og der stod jeg ved en bil i 10 minutter og prøvede at åbne den, indtil jeg fandt ud af, at det var den forkerte bil, jeg stod ved. Jeg kan altså ikke åbne den fucking bil! Christian. Det er ikke min bil, det der. No. Jeg hader forresten også porte. Dengang jeg skulle filme de unge musikvideo med Morten Mønster, der skulle jeg lukke ham igennem en port ind til nogle folk, der dansede på den anden side. Men hver gang porten den åbnede, ikke også, så glemte folkene på den anden side at danse. Huh? No, skulle vi danse nu? Er I klar over, hvor fucking ondt jeg har i min hånd? Nå, lad os få lidt fokus på Benjamin i stedet for mig. Han prøver jo at være en artig mor streng i den her video. Men hvis du prøver at være artig, Benjamin, hvorfor fanden laver du så thumbnails med en dealer på? Jeg gør alt, hvad min mor siger til mig. No. Du efterlever, hun kalder dig pikfjæs. Jamen, så er jeg helt med. Jeg har forresten et spørgsmål, Benjamin. Når du er ude at handle for din mor, ikke op, hvorfor fanden køber du så meget katte med? Nå, ja, det er fordi jeres kat derhjemme, det er jo den eneste mis, du kommer i nærheden af. Forresten, din dans med støvsuger, det minder, når jeg selv danser, når jeg støvsuger. Det er mega hyggeligt, lige indtil man opdager, at taxifolkene, de holder øje med dig nede for perronen af. Det kan være, du er nice nok, Benjamin. Hvordan bliver man ligesom dig? Hvad lyder I ligesom mig? Faktisk så vil det jo være en dum idé at være ligesom dig, fordi hver gang der er nogen, der så laver en sang i virkeligheden, så skal jeg jo til at rende efter dem og bede dem om at putte mig i beskrivelsen. Ej, jeg tager pis på dig, bro. Hvad gør du ellers for at være cool? Går i seng klokken 9. Jeg går da også i seng klokken 9. Om morgenen. Men hvis du skal være i seng klokken 9, hvad fanden laver du så til fester om aftenen? Nej, nu skal jeg nok være sød, Benjamin. Kom med en sætning, der gør dig cool. Alkohol, det er et kæmpe nej. Men hvad så med alt det, der står i dit skab der? Sodavand, det vil jeg heller ikke have. Men du står jo og drikker en sodavand lige for åbent skærm for os. Hvor dumme tror du lige, vi er? Den her sodavand er der ikke nogen, der ser. Det får man huller af. Ja, bare ignorer mig. Men du har faktisk ret. Sodavand får man nemlig mange huller af, fordi piger elsker det jo. Jeg endte dog kun med at få min kæreste Emma tiltrukket. At være desperat er blevet taget til et helt nyt level. Jeg tror dog desværre, det er også de forkerte kvinder, du har tiltrukket. Benjamin, prøv lige at se ansigterne på de to der. Fucking dræb mig. Ej, ses, nu har jeg været en bølle længe nok. Gå ind og tjek Benjamins sang ud på Spotify. Han har selvfølgelig tilføjet sangen på Spotify, så I kan nyde den på en eventuel løbetur. Og så han selvfølgelig også lige kan tjene lidt ekstra penge. Han skal jo også have de ekstra penge for at betale Jørgen af, som har hjulpet ham med videoen. Jeg tror vi alle ved, hvordan pengene de bliver overført. Benjamin har en PayPal-konto, Jørgen har en PayPal-konto. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Og hvis I ikke også husker, at I smider videoen et like. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I vil tjekke beskrivelsen ned, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge med op på mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Husk nu lige, at hvis I vil lave jeres egen version af kendte YouTuber, ikke også, så husk lige at putte mig i beskrivelsen, ikke også? Ja, skal fandme ikke have nogen, der får ondt i røven her, vel?